Halløj, og velkommen til den her video. Jeg er simpelthen kommet i level 100, og jeg er faktisk kommet i level 100 og mere. 110 står der, okay. Fordi man har fået sådan en anden challenges, når man er kommet i level 100 til det her skin, for at få nogle styles til ham. Fordi det giver også XP. Så er det simpelthen derfor, jeg er 110 allerede. Men vi spiller simpelthen de her challenges i dag. De hedder Hide and Seek, og jeg mangler lige de her, fordi det var en af de sidste challenges, der kom. Og så bottede vi lidt rundt, og fik ikke lige klaret den. Det var lidt dumt. Men det er jo ikke lige den bedste dag, sådan angående wins, men mig nu, vi har et eller andet med, når vi klarer de her challenges, så er det fandme sjældent, at det går så godt. Vi går meget efter at klare dem, og så ender vi med at dø. Så ja. Sådan sker det så også lidt i dag, men I får nogle clips af det alligevel. Endelig får det clips, kunne køre ind i itemshoppen, så det er bare super, super dejligt. Og så må jeg også godt like videoen og abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Lad os komme i gang. Rundt i halsen. Nej, hvad for en pik galt. Overlever du? Ja, det tror jeg. Okay. Okay. Vi får fandt. Det bliver gespenst. Vi skal lande i Fancy Slurpee og Sweaty. Velbekomme. Og så skal vi harvest 500 wood, 400 stone og 300 metal. Og så skal vi have kills i Frenzy eller Sweaty. Og vi får ikke offer. Ah nej, og vi får 20 hver. Så det bliver nemt. Vi har faktisk været, nu ved jeg godt, at det er vi så ikke i dag, fordi jeg siger det her, men vi har faktisk været gode de sidste par gange, hvor sådan det har været første spil. Det er rigtigt nok. Der er en, der pøster. Get him. Han har ham 3 gange, han er ikke død. Kommer ikke mere. Hype ham, så jeg lige kan få et åben. Godt det. Han er kun nation, der tror jeg. Nej, han har et våben. Han havde et våben. Jeg tror ikke, han havde et våben. Oh shit, der er en af mig. Der rammer en 4 gange, mand. Nej, der er ikke. Okay, du har ham. Du har ham, Nufi. Wow, okay, fint. Vi fik alle killsen. Okay, Mr. 99. Ja. Keep it 100. Ja. Chest i Pleasant Park og Lazy Lake. Nufi, apropos mit level. Ja. Nogen kig luftballon. Du. Jeg ved ikke, jeg stadig ikke, hvad de synger. Lad mig horisont. Horisont. Okay, den her sangtekst, den passer ikke. Står der dealer? Nej, så 99 red balloons. Nå. Jeg tror ikke, det er det. Ybersætsen. Ja. Vist. Ein, ja. En rote ballon. Vi har brugt vores steam med at være gode for start. Ja, det er heldig. Ikke han grab, please. Åh, bagfra. Og det er ham. What? Hvordan fanden kom han rundt om mig? Kæft, han skalede mig. Jeg ved ikke engang, hvordan... Holy shit! Har du ham? Nej, jeg går ikke sgu hjælp. Nej. Jeg har brug for en bombe. Han har 1 HP. Nice. Der har været folk her. Men der er stadig masser af drejer. Ja. Jamen som vi også snakker om, der kan jo være 27 squats der også. Ja, og jeg har fået alt træet nu. Jeg fik også betalt det her. Mangler et break. Ja, vi skal lige komme hvad er det nu? Hvad er det nu, der er det giver sten? I cannot remember. Og man får det ret hurtigt, hvis man bare smadrer murene her faktisk. Man behøver ikke bare finde de... Selvfølgelig, hvis man finder de her store sten der, så skal du kun smadre 3 af dem, men... Ja. Oh, det er 3 trolde lige. Trollemor og troldefar og lille Muffiborg. Bolli. Vi skulle have gjort det over ved Holly, så jeg kunne have fået min sten. Du har skammet os alle sammen, tror jeg. Nej, jeg tror ikke, det er en ting. Der fik man jo svar på så, at det var... Altså, burgeren er bedre end tomaten. Ja. Hvad var du nu? Burger eller tomat? Var du på... Jeg kan bedst lide burgeren. Level 100. Har du fået stenene? Ja, kan jeg få dit kort her? Og jeg har satset på en enkelt flere traps. Ja, fuck, det havde den. Det her. Fusion. Consume forged. Så hvad er det, jeg har fået her? Ja, min challenge, det er... giv dit opponent, og sådan, de tager fall damage. Åh oh, nej, det kommer alle til at gøre nu her. Ja. Keep it going. Okay. Keep it going. Vi roer, vent. Oh, oh, oh.
dem både. Nej, du skal jo være samme vej som mig. Oh, ja. Nå, på den måde, okay. Vi skal have, vi mangler to kommer mere til guld. Er jo klar, vi kommer frem med stille og roligt. Ja, vi mangler to mere til guldfieren, eller hvad det hedder. Er det guldfieren, det hedder? Ja. Kommer ned til dig, og ja. Gået op igen. Level 101. Hvad er det, nice? 102. It's going very quickly now. Du er da en held. Hvad er det, jeg har fået XP for? Nå, det er, jeg har de der nye challenges også til ham her. Det giver damage. Det er jo bare, når man smider en knocker ind, så det er ja, men det er bare sådan. Og jeg har sgu da lige smadret en kiste, der ikke åh, for helvede nu. For helvede, det charme. Du suger kisterne ud af mig. Så fast i en kontorstol. Nu er du sidst. Apropos gamer. Var det en gamerstol? Jo, en kontor. Ja, jeg sidder der i en kontorstol lige nu. Men er det en gamerkontorstol? Nej, nej, det er mere for sådan et møbelhus. Så det du siger, det er, at du ikke en gamer? Nej, åbenbart ikke. Min er fra tysk sengetøjslærer, tror jeg. Hold kæft. Jeg vil. Okay. Jeg har åbnet. Nej, nice, så åbner jeg lige nummer 8, bare lige for en sikkerheds skyld. Jeg kan bare ikke se. Nej, 1 HP. Okay, blue. Der er en der med 9 HP. Og så en lige hernedenfor. Altså, der er fan med en. Han er ramt 30 ved ham der, ind i shoppen. Er det en er nok? Ham ind i butikken side. Der er en, de spotter mig her. De har spotter mig. Og det er ham i den grønne. Er det ham? Han ramt 105, ham den grønne. Nice. Han er nok den, ikke? Nice. Okay, op 270. Han er laseret. Han er død. Oh my god, de irriterende dem her. Jeg er til at pushe mig dem her, når de kommer ind. Prøv at fortælle mig. Ja, jeg står den, hans ven der og kigger. Oh my god. Det er lige meget, hvis du er en hvilken som helst anden. Ja, det er det, jeg tænker. Og han gav mig lidt hjerte, inden han gik ind og rød ham der. Du blev helt varm indeni. Ja, det gør jeg faktisk. Det var lidt sødt. Han er i ulykkestårnet. Ja, jeg er lidt smadret i ulykkestårnet. Åh, helvede nu, Fie. En, to... Okay. Tror, det er nok lyd. Enough light effects. Ja, simpelthen nok med lyseffekterne der, det... Dem er der nok af. Jeg tænkte faktisk slet ikke over det. Og som light. Jeg sad og spillede med Raft med en den anden dag. Så hun glemmer, hvordan man sagde Seagull. Altså en sådan en havmåge. Ja. Yeah. Og så kaldte hun en sea eagle. Wow. Ah, det var godt. Det var bedre, end hvis hun havde kaldt den en ocean mogul. Ja, det havde været. det havde været mit gæt. Ah, det har også været godt. Du kan se den her video, for du kommer til at hade mig, tror jeg. Hvis det er, jeg lige tager det med. Lol, jeg laver lige eldans på hende. Godt lavet. Nu bliver hun slet ikke sur. Jeg mangler kun 3. Ej, jeg vil gå. Jeg har fundet et træ nu, Fie. Wow. You're so fabulous. Kan du se, jeg har fundet et træ? Så gamer! Han er skaldet. Han er død. Som i, han har ikke noget hår? Ej, han har lidt hår tilbage, synes jeg. En lille smule. Ambition? Just a little bit. I have a gift for you, because I'm a very good person. Oh. Hvad for en sniper har du? Jeg har en blå en. Så har jeg en blå til dig også. Øj, dobbelt op. Jeg må godt beholde, jeg vil gerne returnere den til dig. Okay, men så skal du lige have den først. Nå ja, det er rigtigt, okay. Vi kan også bare bytte, så har vi haft en anden sniper. Han der, værsgo. Kom din heller ikke noget? Nej. Jeg har ikke skudt med min. Nå, okay. Spottet noget blot. Jeg er i spottet en svamp. En? Jeg tror, der er tre. Jeg kan i hvert fald se to. Jeg kan se 3. Ja, der er 3. Jeg kan se 4. Okay, der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5. Svampe! Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, og så har nu 4 svamp. Nej, hvad? Wow. Er det også? Jeg tror, at han kan se dig. Ja. Ja, det havde han sgu da. Åh!
Okay. Get fucked, lad. Oh, det var headshot. Det er den, der sniper jeg gav dig nu, Fy, den der. Det er det faktisk. Okay, jeg sad på den med pickaxe, fordi headshots, det får vi. Hvis et landmark in a single match. Den. Jeg sad den på headshots. Sådan nogen som den der by. Det er sådan nogle, mærkelige steder, så kan man godt mærke sådan noget. Regne det ud. Huset, det er lidt tilfældigt, om det er landmark eller ej, så den ved jeg sgu ikke helt. Det var nummer 2. Det var noget vand uden strøm. Uanset hvad vej man er. Sådan gad jeg faktisk godt, det var. Altså sådan, jeg ved godt, det giver god mening, at der er strøm. Men jeg vil hellere have, at der ikke var noget strøm nogen steder overhovedet. Ja. Og det er slet ikke en grund til, at jeg skal helt derud. Nej, vi skal ikke derud, nej. You have right. I am always right, eller? Ah, måske ikke. Wow. Lad mig lige sige det om en. Til tider, så hænder det, at jeg har ret. For the first time in the history. Meget vand i næsen, er der en koldbøt under vand? Ja. Jeg prøver mig ikke så meget om at være sådan helt nede under vand. Nej, det kunne jeg godt. For en eller anden grund, så tænker jeg, det selvfølgelig kan du ikke det. Ja, det kan jeg ikke. Røgbefyr igen. Ja, det er. Nu er det ud af spøg. Jeg har 50 kilo ren monster, ja. Var du kun 50 kilo? Ja. Nej. Jo. Eller måske 52, noget en stil. Hvor høj er du? 1,78-79 ish. I'm a little shit, yes. Jeg kommer til at... så mærkeligt. Jeg kommer lige til at prikke til min mus, så jeg lader sådan 360. Vent. Den er ikke. Er det ikke? Den der bruger jeg ikke, nej. Nå, ikke. Men der er en lama, den vil jeg gerne have. Okay, ja, det er et landmark. Det her, det er et landmark. Hvad for en ting? Det hus er jeg ved nu. Ej, kunne det ikke være nice, hvis man kunne køre i en traktor på et tidspunkt? Men den skal bare køre langsomt, men man kan gå. Ja. Men den skal så gøre sindssygt meget damage, hvis man rammer nogen. Og så ind i dem. Bare one shot. Kører over en traktor. Big Silulado herovre, ikke? Lad mig det lå, undskyld. Retter lige mig selv der. Ja, jeg vil ikke rette dig. Jeg er simpelthen blevet så træt af din din danskundskaber, så... Ja. Simpelbart er de nok i gang med et rest. Jeg har brug for hjælp. Godt, fucking hjælp. Først er han virkelig. Jeg ved ikke, hvor han smider. Der er en her. Jeg kan en sniper. En er sniper. Shotgun. Hvor er jeg klar til det? Kan jeg få dig med? Så jeg kan. De var der, simpelthen. Okay, du er ikke engang min, jeg synes. Okay, du panikken. Panikken, mannikken. You hate to see it. Wait, what? Ej, jeg rammer ham 177. Ej, det er ærgerligt. Elimination in different matches. Bim. Damage med pickaxe. 100, og så skal vi få noget ild. Den derinde, den er deroppe. Okay. Prøv lige at fange seng. Ja, og klar. Og så går fremad 3, altså på 2, mig er det overhovedet 1, ikke i sink, men det var der før du stoppede. Er han med os? Han er meget gerne imellem os. Wow, cunt, mand. Lav cunt moves. Prøv bare at ødelægge konkurrencen. Vi var lige ved at vinde, jo. Vi er også bare det eneste deltager, men vi er stadig lige ved at vinde. Snart være der. Men alligevel 500 dem, det er mange, jeg ved godt. Det er så mange. Ja. Prøv at overveje, hvor mange jeg har smadret her allerede. Og jeg har ikke fordi at du har sagt det der. Ja, yeah, true. Jeg har landt hold i, jeg har ikke gjort andet end at smadre dem. Nej, det er virkelig. Jeg har ikke fået det endnu. Jamen, der er, du må tro på mig nu. Jeg kan sende dig et screenshot af min challenge. He has a gun. I repeat, he has a gun. And he has an 8. I repeat, he has an 8. Nice, pick X. Jeg vil også være med. Very nice. Jamen du har party assist på den, ikke? Jo. Er du bare spil? Nåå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  Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg tænkte bare, jeg ville være en del af det. For jeg gør sådan her, så er alle hækkene one shot. Det vil jeg glæde mig til. Du kan lige løbe bag mig, hvis du ikke har fuld 3 allerede. Når jeg alligevel går og smadrer dem ned til 1 HP, så får jeg fuld lige om lidt. Jeg smadrer også bare alt andet på vejen. Nå, det er der ingen grund til, imens det ikke er lavet 3, selvfølgelig.
Nej, men det er level 3. Ah, okay. Fik de der små one-shot hække og sådan noget. Ja, okay. Jeg synes, folk kommer over og bare tænker, hvad fanden har vi gang i? Var en, der går og smadrer alle hækkene efter mig. Ja, der er nogen, der sidder og kigger på os med en sniper lige nu og bare tænker, what the fuck? Kom til Holly. Ja. Ikke Holly Hedges, men bare Holly. Velkommen til Holly Hedges, Holly-version. Ja. Holly Hedges, uden Hedges. Ligesom når man går ind på McDonald's og siger, man skal have en Pepsi Max med sukker. Der er jo faktisk hovedet det samme, men det er ham fra lobbyen, der blokerede vores fire... Jeg nåede ramme 22. Nå, okay. Nej, vi skulle pickaxe ham. Åh ja, for oh my god, jeg har en bot. Ja, sorry. Oh shit. Åh, fand. Nice. Ej, okay, jeg gør lige noget her nu. Lige til min challenge. Hvis du nu ligger sådan her. Så ligger man. Lige til hjælpet. Det virkede. Fik du den der? Ja. Det er smart. Oh, jeg lagde et medkit derude. Ja, det er selvfølgelig lidt. Ja, to ved mig. To andre. Shit. Ja, så er sådan rigtig fast i min bælse her, fordi jeg har taget et træ også. Nu skader min shotgun bare ingenting. Dang it! Trap, så jeg kan placere den deroppe, hvor den der. Evil banditos. Ja. Den her fik en trap. Jeg er pick ekstrem. Han satte en trap forkert. Nu er vi pick ekstremis her. Han har 1 HP. Ja, kom op. Han er en anden fik. Nej, det er ikke hans mate. Han har en pistol om det. Nu er han en pick ekstrem. Den anden der. Oh my god. Den skulle til at kante den trap der. Nej. Okay, så lander vi det begge to igen. Fik du id? Nej. Fik jeg id? Fik vi id? Fik de id? Find ud af det næste gang i Dragon Ball. I. Sæt. Holy. En lama der. Det må vi lige huske. Og der er også en lama der. Der er også en hel server, der lander her. Ja. Det kunne også bare være, at vi skulle lande et andet sted, og så bare komme herover. Så lander jeg på den lama herovre. Nå, er det for sent nu jo? Jamen nu er jeg jo... Oh my god. Var det dem? Var det ham, der gjorde det nu? Det var en af dem. Jeg fik dem, der gjorde det ved dig nu. Hvad er det, Nars? Føles som et el, hvis du tager id uden mig. Det gør jeg heller ikke. Det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Men var det ikke også poetisk? Jo, det er faktisk... Jo. Og så hvis du tager D'en i stedet for, så har du skrevet ild, og så har du også taget... Nej, never mind. Jeg skal ikke tage en D-gynde. Se I ud her, Nufi. Ja. Jeg tager den ikke. Tag det. Nej, jeg tager den ikke. Oh. Uhuuuuh. I must admit, that was pretty sweet. Hvorfor kiggede du derovre, kunne du høre? Ja, jeg kunne høre en af to skridt. To. Det er det, jeg ikke havde. At jeg så ikke lige rammer noget som helst. Awkward turtle. Ah, det er lidt uheldigt. Hvorfor skal du være sådan en hoken? Er en ho? Du er sådan en fucking ho. I'm a fucking ho. De kalder mig homo. Nej, okay. Homo. Super. Da jeg sagde det, så kunne jeg forsøge det andet. Og jeg er homo, fuck. Ej, det er lidt ikke. Og selskab igen, tror jeg. Jeg tror bare, jeg lander op på taget og får den der. Ja. Yeah. Det gør jeg. Ved du hvad? Den anden er samme plan, men det gør jeg. I'm getting the eye, den er her. Get it, die. We have the eye. Nå, det... Pickaxe! It's done. Nice. Oh, fuck, han er sjov. Okay, han kom her, hans ven. Ham. Jeg tænker at se ham. Jeg ramte ham to gange med min pickaxe. Ja. Den fik du den ikke? Det er vi enige om, det er 40, ikke? Jo. Det er 40 damage. Hvorfor har jeg så kun givet 80, når jeg havde givet 60 i den her? Ej, det er skam. Jeg tror, jeg lander på en og bare slår ham en gang. Okay. Jeg er ret højt op.
Der er, fuck, der er mange i det hus der. Jeg har nokket en. Jeg joiner. Bare ligesom vi er samlet. Hvor er der en? Cheeky kill. Ja, der er en lige hernede. Han får en shot for noget, ikke? Og han tager mig, fordi jeg får gået. Han har 1 HP, 1 HP! Han har one shot med en pickaxe. Nej. Oh, 3 gange 33. Det var 32, eller hvad det var. Der er noget der. På LM. Nope. Nope, det var simpelthen en test. Jeg vidste ikke, man kunne få dem igennem der. Det var egentlig bare lige et sats. I'm good to know. Nå, jeg tror, det bliver det. Det er i orden. Så må jeg lige få den til. Så klarer den ikke for dig alligevel. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt.